Jeg synes, det har været en kæmpe ære og fornøjelse at have dig med. Det skal du have. Jamen selvfølgelig. Tak, Jonas. Men inden vi slutter af, og det har jeg jo altid til allersidst med, når jeg afslutter podcasten af, det er jo, at jeg har altid gerne vil have min gæst fyre en god og en sjov anekdotehistorie af. Og Anders, har du en til mig i denne anledning? Ja, det har jeg jo nok jo. Altså jeg har sådan, det har jeg også gået lidt og tænkt over. Altså, det er jo fordi, der er mange historier, og sådan, ja. Altså, jeg vil sige, jeg har sådan en af dem, hvor jeg tænker, det er i hvert fald noget, hvor jeg var meget sådan, jeg var sådan meget beæret bagefter, og jeg synes også, det var en sindssyg oplevelse, altså. Men det var da vi skulle varme op for Metallica på deres US-tur, og vi starter i New York, i Madison Square Garden, og der har vi besluttet os for, at vi skal ind her, så vi har fået købt noget udstyr, vi har ikke rigtig fået det afprøvet så meget, og så har den der 60-scene, sådan inde i midten, så der er ikke noget, og Lars Ulriks trommeslager stod i midten, og jeg tror det var Lamb of God, og så var det stod i en hjørne, og Jon stod nede i det andet hjørne. Og så blev vi ellers bare lige tyret ind en gang. Bum! Og man kan sige, der var ikke fuldt hus, at der var udsolgt, men det var klart, at vi var det første band jo, så der var jo ikke. Men så nede på gulvet, der står mange af de der hardcore fans, Metallica fans. Og jeg kan tydeligt huske, vi når lige at komme i gang, og der går måske 30-40 sekunder, så begynder folk at buge og fuckfinger, og noget sådan, hvor virkelig sådan, og sådan noget. Der lander en sandwich op på Jons trommesæt, sådan en, der lige har taget en bid af og sådan noget, og rammer ham, og står ryger ned på. Altså jeg kan bare huske, at og så spiller vi, og vi spiller bare videre, og det er noget lort, vi kan ikke høre noget, og den der scene, man har ikke noget sted at gemme sig, og man ved ikke, om man skal gå rundt, og det er sådan et totalt kaosagtigt. Men i løbet af de der, jeg tror det var en halv time, vi havde, så begyndte folk jo at stå og gå med, og var sådan ligesom med på den. Og så spillede de 2 aftener i træk. Altså det var sådan, så dagen efter, så stod mange af de samme mennesker, fordi det er jo metal. De har jo sådan nogle fans, der køber til 8 koncerter i træk og så. Så det var sådan ret sjovt fra at være hadet og næsten sådan skældt ud til, at så var de faktisk på og synes det var mega fedt. Og dagen efter var det en fed koncert. Altså det var meget skægt. Det var sådan en ret syret oplevelse. Ja, og så i Madison Square Garden. Ja, præcis. Alle steder jo. Ja, legendarisk sted, ikke? Altså, fuldstændig. Altså. Ja, så når man gik rundt dernede, så var der hang af billeder på væggen, så var man bare, okay. Så ja.